har fødselsdag, og der er hun jo i dag. Come on. Come on, skat. Til at vi får gæster i eftermiddag, hvor mine forældre kommer, og mine søstre og mine niecer. De kommer så til eftermiddagskaffe, hvor vi skal have boller og kalamand, og så regner jeg med, at de bliver og spiser pizza i aften. Og så kommer Lærke også her til formiddag. Hun kommer hjem fra sommerhus. Hun har været i sommerhus med veninde. Så det skal bare være stille og roligt og hyggeligt. Jeg glæder mig.
ikke bare skære lidt frugt? Vi har noget mango. Vil du have det? Ja. Og hvad med nogle og banan? Nu har du så lyst til at prøve det her. Det kan jeg virkelig ikke, og det ved jeg. Med 100% sikkerhed. Vil du have det, vil du tage det med en gaffel, Lærke? Ja. Det var ikke det, jeg sagde. Det har jeg aldrig sagt. Synes du ikke, den smager godt? Jeg synes, den smager mega godt. Den er bare lidt vandet, men den smager godt. Jeg er blevet våd på ærmen. Ej, ja, måske lige ved at sige på tøj. Ja. Er det de sure? Min søster, Maja og Siri kommer i dag. Så jeg skal faktisk ind og have kage, når vi bliver med. Og så skal vi have pizza til aften for. Lad os få pizza med. Det er så fedt, jeg har været med. Og så vil du gerne være. Louis, vil du ikke pakke en pakke op? Det er for Lærke. Hvad så? Hvis jeg... Skal jeg prøve at pakke den her op så? Og lige se, om du stadig ikke er hele. Er det fordi, du har cyklet med dem hjem? Jeg gik ind i en dame. Du gik ind i en dame? Ja. Er de da fede? De er mega fede. Man skal altid tjekke, om alle de er hele. Ja, det gør vi ikke. Fordi far kom til at gå ind i en dame. Nede i gågaden. Hun gik også rundt med en anden tosset taske og flagrede med. Og jeg flagrede med lige. I en pose, så gik det lige ind i hinanden. Tak, sagde og så lagde jeg sådan her. Ej, de er super fede. De er mega fede. Ja, de er så fede. Ja. Klokken den er blevet 20 minutter i et, og Niels han har simpelthen støvsuget og vasket gulv i hele huset. Så nu mangler vi egentlig bare at få gjort badeværelserne ren. Og så skal Niels have bagt nogle boller. Lige nu der er han inde i byen og hente en kagemand, som vi skal have. Og jeg vil lige se, om jeg kan få Ellie til at spise noget rugbrød, så hun kan komme ud og sove en god eftermiddagstur. Og nu her, inden gæsterne kommer, ja, så skal vi have dækket bord og pyntet lidt op. Og have gjort os selv klar, inden gæsterne kommer. Hej, skat. Er vi klar til at få lidt rugbrød? Jeg er lige i gang med at gøre badeværelse rent, og Niels og Lærke de er lige ude og putte flag op. Se hvor flittige de er. Jeg tror lige der skal være 10 cm mere fra nummer 2 til nummer... Åh, der er mange flag. Hvad? Der er mange flag. Mm. Nej. Var du god, Lærke? Der er en heroppe i hjørnet. Sådan. Super. Og der er græskar, fordi Lærke hun har lavet græskar. Nu rykker vi. Åh, hun er sjov. Ej, har I sat en anden på bilen også? Ja. Det
Du i oppe
fødselsdag, og der er hun jo i dag. Og nu er, hvordan i alle trummevind. Og nu er, hvordan i trummevind. Jeg vil lige lave en lille afslutning på min fødselsdagsvlog. Jeg havde simpelthen en super god dag. Om onsdagen på selve min fødselsdag havde jeg jo besøg af mine forældre og mine søstre og mine to niæser. Og så var Lærke der også. Og dagen efter, der havde vi besøg af Nilses forældre, altså mine svigerforældre, og Nilses søster og hendes søn. Det var også super hyggeligt. Det var stille og roligt. De kom til eftermiddagskaffe og fik kagemand og boller. Så det var sådan lidt i samme dur som dagen inden. Bare en stille og rolig eftermiddag og hyggelig. Ligesom jeg ønskede det. Jeg ønskede ikke det store hul om hej, hvilket vi jo heller ikke rigtig kan i år, kan man sige. Det er ligesom ikke muligt at holde det der store fest noget. Jeg har heller ikke planer om egentlig at holde noget for mine veninder, hvilket jeg ellers plejer at gøre. Jeg vil super gerne, men et eller andet sted kan jeg bare ikke helt overskue det. Og så tænker jeg også, det er fint nok, når nu vi har alt det her corona-halløj. At lige tage det lidt stille og roligt. Og måske bare gemme det store til næste år, hvor jeg jo faktisk fylder 30. Hvilket er vanvittigt at tænke på. Men der tror jeg simpelthen, jeg gemmer det der store fest-halløj til. Jeg tænker, jeg afslutter den her vlog nu. Jeg regner med, at der kommer sådan en lille fødselsdagsgave-haul her i løbet af næste uge. Jeg vil egentlig gerne lige have byttet nogle ting først, så jeg ligesom kan vise jer det, som jeg ender med at få. Så den regner med at komme op en gang i næste uge. Hvis du har set med i den her video, så skal du have tak for det. Jeg håber, du fandt den underholdende. Så kan det jo være, at vi ses i min næste video. Hej hej!